Hey dudes, det kom din her. Jeg sidder lige og spiller på nogle af de spil, som I har foreslået. Og køl ned, smæk benene op, slap af og tag en chiller. Og hvis du er en noob, så gør det ikke noget. Jeg spiller Ark Mode Survival, Roblox og CSGO, og drøner også rundt i Red